Længe har jeg gået rundt og let efter noget, der kunne samle mit hjerte igen. Uden at vide, hvad det var, der gjorde mit fokus uklar, uanset hvor det var, jeg kiggede hen. Men nu har jeg fundet dig igen, du er min eneste ven. Uden dig gav mit liv ingen mening. Vi er team, du og jeg, intet kommer i vejen. Vi står sammen, som vi gjorde engang. Nu kan de gøre, hvad de vil. Vi er som vand over ild. Lad dem komme, bare lad dem komme. For vi er stærkere end sten. Murene river vi ned. Giv mig vores ende. Bryder igen. Vender for evigt. Vender for evigt. Vender for evigt. Til vi dør, til vi dør. Så hvordan kunne jeg nogensinde glemme dig, når du altid har været der for mig? Jamen ser det åbenbart først virkelig klart, når alt hvad man har, det er væk. Men nu har jeg fundet dig igen, du er min eneste ven. Uden dig gav mit liv ingen mening. Vi er team, du og jeg, intet kan komme. Har det givet dit insulin? Nej, jeg har ikke fået noget som helst. I er totalt onde, og lige om lidt, så dør jeg. Jeg har brug for hjælp. Åh, lad mig komme ud. Lad mig komme ud. Nej, lad mig nu komme ud. Nå. Lukker du mig? Hvad for nogle piller plejer du at tage? Amfetamin og kokain. Jeg er sikker på, at vi slipper ud herfra. Og tramadol og dolol. Og så skal jeg bede om prentosolol, og jeg skal bede om... Ved du hvad, det får du. Det får du, når du kommer op, op til fængslet. Ja, nej, jeg vil ikke i fængsel. Hvad skal jeg? Jeg har også læger op i fængslet. Og det er der. Nej. Jo, der er. Jeg har en speciel gummistel til dig. Nej. Jeg vil gerne have en anden sæt. Du er dum. Ja, kom med den. Kom! Kør din far nu! Se, jeg redder dig til hver tid! Så jeg keder, at du møder ind og får skældt ud lige i det. Skat, du skal bare holde hjem. Jeg tror ikke, jeg har fået sit honning. Skat, jeg tager dig hårdt bag i, når du kommer hjem. Nej, jeg fælder det her. Hvorfor skal du tage billeder af mig? Jamen, det er for at vise dig, hvordan det er at være meddeler her, ikke? Ja, dit korps i forhold til de der motorcykler i stedet for. Jo, Cecilie, skal vi komme ud og træne? Ja. Så skal jeg sat ned og vise dig, hvor man træner. Skat, jeg skal lige have et velkøst. Nej, vi skal ud og træne. Kom så. Jeg skal have et velkøst. Du skal jo tænke, at jeg skal have minimum luftmodstand. Niels, er vi ikke enige om, at det er stramt tøj, fordi så er der lidt vindmodstand. Jo, det er fuld latex.
Ja, lige præcis. Altså, jeg skal jo også have noget ud af det jo. Hey, du skal ikke kigge på min kone. Du skal ikke. Du kører forrest. Så kan jeg jo ikke se, om hun gør det ordentligt jo. Nej, men så kører du ved siden af, i stedet for at køre bag hende. Er det modtaget lidt?